Facebook. Nej, det er ikke sjovt. YouTuber. Claus, hvis du står op, så skal jeg nok hjælpe dig med at sætte stængerne i igen. Du er mest støj for os to. Jeg holder din grej. Du kan tage mine klipklapper der. Har du ikke en underbukser på? Du kan kigge væk. Han har ikke underbukser på. Jeg tænkte, de langt på. Det var jo... Nej, klar. Åh, helvede! Det er nok helt vildt langt. Det er sgu da helt vildt til. Hvad er du med mine klapper? Du har bremsen på i underbukserne. Du har bremsen på i underbukserne. Ja, jeg tror, det er pisse, det er glad. Hey, Claus. Står du bare der i bagrøv i underbuksen? Nej, han står... Jo, det gør han faktisk. Er det for noget lort? Det står hurtigt nu. Når jeg står og pikker fryser. Sebastian, Ja, Sebastian, kom ud og hjælp mig. Hold lige godt op igen, så hvad jeg kan hjælpe herfra. Hvad så? Kom da, Claus. Brug dine muskler, som du ikke har. Hvad så, Michael? Skal jeg lave en film med det her? Top 10 af fails over telte og lejr. Det er den sikkert klar. Træt, ja. Så kommer han med sine muskler. Sebastian, hvorfor har du Sebastian, du er mega beskidtet. Ja, det er jeg. lige øjeblik, jeg skal lige med derover, fordi vi vil helt se på sangen der i. Stop, Claus. Og din Claus. Du skal sgu da høre efter, hvad du siger. Hvordan har du jeres morgen? Okay. Ja, den smager skide godt. Jeg overvejer at gå ud i eventyr, Claus. Jeg overvejer faktisk også lidt at tage en video af det, hvis jeg kunne finde min mobil. Eller vi er ikke ja. til video. Det er ved at tage video. Sebastian, Hvor vi fanden er min mobil? Se, jeg var rolig på, se, jeg er i gang med at filme. Ja, jeg filmer fuldkommen. kan godt bare tage os op til. Ah, nej. Filme det. Ja. Så man kan du ikke tage din mobil. Jo. Nej, Ja, hvis jeg stikker det i video. Det er godt, at jeg underbukser. Skal man tale dig højere? Jeg kan ikke holde det. Gå røv på kameraet. Ja, du er til det, Jesper. Ved du godt, du vil mig til. Ja. Masser af tilskuere. Ej, Sebastian, skal jeg filme? Nej, jeg kan godt se Hvor er der det. Nej, jeg kan godt se det. Det var fordi du en sikkerhed. Tabe under på sommer. Prøv at se, Claus, nu går jeg ind igen. Jeg går undercover. Sådan der! Du holder lortet op. Ja, så Ja, fordi jeg står og holder i det, Sebastian. Ja, bare blive ved med det. Nej, hallo. Øj, det er Frederik. Dygtig dreng. Nej, det var vores Karl. Så er den, så går jeg ind igen. Jeg lukker din. Nej, Claus, det er for sjov. Se, så lukker jeg en knæft, så må det være. Jeg filmer ind. Og rolig, vi skal nok til fat igen. Der er huller op i den anden. Au! For helvede! Hold det skide telt! Det er kraftigt. Hold Lige der. Giv slip. Det er meget sjovt, når man giver slip. Det er sjovt. Hold det fucking telt, jeg kommer ud og andre. I underbukser, bare mave. Det tager dig ikke, din tøsdreng. Ikke godmorgen til dig, Kalle. Kalle, prøv lige at slippe. Nej. Jo, prøv at slippe. Det er for sjovt. Ja, jeg får det for at se. I vil bare se min telt. Okay, det vil vi tage.
Jeg synes, det er sjovt. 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 Synes du det er sjovt? Synes du det er sjovt? Ja, Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt. Stærk, Det er kedeligt. Han burde